Der er nu kun en uge til de olympiske lege, og alle sportsmænd er i fuld gang med at forberede sig. Men hvad er nu det? Alexios, vågn op! De olympiske lege begynder snart. Vil du ikke have evig ære, penge og kvinder, og endda en kæmpe statue rejst i dit navn? Ja, så må du hellere gå hen og melde dig til nogle konkurrencer. Men hvad er de olympiske lege egentlig? Nu skal du høre. De olympiske lege, eller de panhellenske lege, som det oprindeligt hed, er en masse sportskonkurrencer, der blev til omkring 780 til 770 år før Kristus. Der var 4 forskellige lege, som der blev afholdt i Delphi, Corinth, Nemea og selvfølgelig Olympia. De startede blot med at være små konkurrencer, som sprinten for eksempel, men som man kan se har de udviklet sig i løbet af årene. Legene er også en af de ting, der samler dit folk, Alexios. Hvis du vinder legene, bringer du kæmpe ære og prestige til dig, din familie og din hjemby. Men forbered dig. For det bliver ikke nemt. Det kommer til at koste. Blodet. Svedet. Og tårer. Alexios, din slagsvand. Kom nu op med dig. Okay. Sådan. Og nu er det den store dag. Løb, Alexios. Løb for helvede. Ja. Jeg vidste, at du kunne gøre det, min ven. Og nu er det tid til din krans. Og damerne selvfølgelig. Og sådan gik det til med Alexios, og han ville blive husket